Hej. I den forrige video gennemgik jeg spændingsfald for en- og tofasede installationer, og her vil jeg så derfor gennemgå spændingsfaldet i en trefaset installation. Jeg tager udgangspunkt i en tidligere opgave med vores elmotor på 4000 watts. Det er de samme forhold. Jeg har været inde og tilføje lidt længder på de to kabler, samt en kursus phi på motoren. Tallene er reelle, og kursus phi kan findes på mærkepladen eller på databladene, som man kan finde på nettet. Det første jeg vil gøre her, det er at finde ledningsmodstanden, og da det er kobber, så er det 0,018. Længden, jamen det er de to kabler lagt sammen, og vi kom frem til i tidligere opgave, at tværsnittet skulle være 1,5. Næste træk, det er så, at vi regner spændingsfaldet, og formlen ser nu sådan her ud, så i stedet for at vi ganger længden med 2, jamen så ganger vi nu med kvadratrod 3, da den er trefaset. Det står herover. Så der er ikke noget frem og tilbage mellem fase 0. De er blevet udlignet ud i motoren med hinanden, så derfor så er det den faktor, der kommer på. Hvis jeg kan sætte nogle tal ind, jamen så kommer det til at se sådan her ud. IB for motoren, jamen det aflæste vi jo i tabellen. Det var 9 ampere. Ledningsmodstanden har vi lige regnet os frem til er 0,48, undskyld. Så ganger vi med kursus phi, jamen den er 0,85, det står herovre. Så ganger vi med 1,25 på grund af varmeudviklingen i den ohmske modstand. Og så ganger vi med kvadrat 3, og vi får et spændingsfald på 7,95 volt.